sammen og sætte jer ind i, hvordan jeres computer virker, inden I kommer her, altså. Jo. Ja? Jo. Prøv nu lige at komme ind i kampen. Nej. Ja. Okay? Og fisk hjem og finde ud af, hvordan det virker, så kan du komme tilbage, så skal jeg hjælpe dig med det problem, du har inde i computeren bagefter. Ja. Okay? Jeg arbejder ikke med hardware, jeg arbejder med software, hvad er det, du ikke forstår? Ja. Tak. Ja. Gå hjem. IT, det er David. Jeg skulle høre, hvad jeg kan hjælpe dig med. Når du har problemer med computeren, ja, så prøv at ringe til en ven i stedet for her. Vi har jo ligesom et firma, vi skal drive, ikke?